Og velkommen til Sommers Bagemagasin for folk, der har travlt. I dag, så skal vi bage drømmekage. Her er nogle af de ingredienser, som vi skal bruge til at lave drømmekage. Vi har f.eks. denne økologiske æbleedike, som en af mine gode venner Rita fra Falster har lavet. Hun ved sikkert, hvad vi snakker om her, fordi vi ved jo alle sammen, at dem på Falster de er rigtig gode til at lave æbleedike. Og så har vi sirupen. Den kommer fra Lolland. Det er der, hvor de er rigtig gode til at lave sirup. Fordi ja, det er jo det, som Lolland det er bygget på. Og så har vi pasta, som er endnu en vigtig ting, som man skal bruge til at lave drømmekage. Og den brune farin, som vi alle så godt kender fra drømmekage. Den er så vigtig. Nu til den virkelige proces. At bage kagen. Men jeg har snydt lidt på forhånd og lavet den hjemmefra. I kan se opskrifterne på tekst-tv side 106 og på rulleteksterne. Vi ses. Hej!